Det er nu muligt at købe mit helt nye merchandise, t-shirts, hoodies og plakater. Køb det før din nabo på kopetest.dk. Hvad så det allesammen? Det er Kopetest her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi endelig noget mere Roblox Adopt Me. Jeg ved godt, jeg siger endelig, men det jeg mener med endelig er, at der endelig er kommet en ny opdatering, og der er endelig kommet nye æg. Så drenge og piger, hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber til kanalen. Og husk selvfølgelig også at smide videoen et like, det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Men som jeg sagde, så er der kommet nye æg langt om længe, og i dag så skal vi selvfølgelig klikke nogle af dem. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal tage over og kig på dem og se, hvordan de ser ud. Så jeg tænker, hvis vi klikker her, så kommer vi til øen. Jeg ved ikke, om det er der, vi køber æggene. Det tror jeg ikke, fordi det plejer man ikke. Men der står fossil egg, og jeg klikkede der. Så nu er vi her. Så lad os lige tage en ting med på vejen. Bare lige for en god ordens skyld. Hvis der nu lige kommer et sted, hvor vi lige skal sige... Jeg ved ikke, hvad det vil sige, vel? Men hvis vi lige skal klikke nogle af de her... Jeg ved ikke, hvorfor jeg graver egentlig. Jeg tror faktisk stadig, vi kan finde legetøj, men jeg er ikke helt sikker. Det er også lige meget. Det er ikke det, vi skal i dag. I dag så skal vi åbne nogle æg. Jeg regner med, at vi kommer til at åbne 10 stykker eller sådan noget i den stil. Jeg er ikke helt sikker. Men som I kan se her, så har vi et overblik over dem alle sammen. Og som I måske også kan se her, så er der et fossil æg. Man kan faktisk købe dem her. Okay, cool. Cool. Jamen lad os da bare købe vores første. Jeg har faktisk snydt lidt hjemmefra, fordi at vi har faktisk allerede et, der er klar til at blive klækket. Så jeg tænker egentlig bare, vi tager herhen, og som I kan se, så skal vores første æg sove. Jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad vi kommer til at få ud af de her æg. I har måske bemærket, at jeg glæder mig rigtig meget over mammutterne. Yes, mammutterne. Dem synes jeg er super, super cool. Så jeg håber selvfølgelig, vi kommer til at få nogle af dem. Selvfølgelig håber jeg også, vi kommer til at få en legendary. Det kunne være super, super fedt, hvis der vi får en legendary i vores første æg. Drenge og piger, husk at smide videoen et like, hvis I tror, vi får en legendary. Jo flere der liker, jo større sandsynlighed er der. Måske ikke rigtigt. Men måske for, at vi får en legendary. Lad os se. Hvad er du? Du er en T-Rex. Drenge og piger, I gjorde det. I smed videoen et like, og hvad skete der så? Vi fik en T-Rex i vores første æg. Jamen altså, drenge og piger, I er fantastiske. Altså, sikke dog, I kan. Vi fik en legendary. Jeg må indrømme, min reaktion var måske ikke den bedste, men jeg er lidt forvirret på de her æg og de nye pets, fordi jeg har ikke rigtig det store kendskab til dem endnu. Det var lidt nemmere med en kænguru og en skildpadde, fordi det ved man sådan lidt, hvad er. Men en dinosaur, ja, det er en dinosaur, synes jeg. Så der er 12 forskellige, og vi fik en legendary i vores første æg. Jamen altså, drenge og piger. Det her, det er crazy. Det havde jeg altså ikke lige forventet, vi fik. Prøv bare at se her en gang. Jamen altså, vi kommer til at åbne en masse flere æg. Det skal der slet ikke være nogen tvivl om. Fordi det her, hvis vi fortsætter på den her måde, så kommer vi til at få 10 legendaries. Det skal der ikke være nogen tvivl om, altså. Men jeg håber altså også alligevel, at vi kommer til at få en mammut eller to. Hvis jeg skal være helt ærlig med. Men et rigtig, rigtig lovende start. Det vil jeg sige, en rigtig, rigtig lovende start. Nu har vi så muligheden mellem at tage til enten poolparty eller give den noget at spise. Og jeg tænker, vi giver den noget at spise. Jeg tror ikke, vi er lige så heldige den her gang med at få et legendary pet i vores nummer 2 æg. Men man skal selvfølgelig aldrig være afvisende over for det. Jeg håber måske faktisk lidt, at vi også får en mammut i dag. Men en tasmansk tiger. Må lige kigge på dig. Ja, du har... Det ligner en lille smule, at den har sådan en eyeliner på. Men det har den selvfølgelig ikke. Det vil være underligt, tror jeg. Måske, det ved jeg ikke. Det skal den selvfølgelig også have lov til, hvis den har lyst til det. Men vores tredje æg er lige her, og det skal I bade med. Drenge og piger, jeg kan slet ikke. Altså, prøv lige at se den her. Vi fik en T-Rex, en Tyrannosaurus Rex. Det, altså, i vores første æg. Jeg er tom for ord. Det er jeg virkelig. Det er vildt, det her. Jeg håber selvfølgelig, at vi kommer til at få nogle flere, men jeg vil sige, indtil videre, så er jeg rigtig, rigtig positivt overrasket over, hvor heldige vi har været. Jeg frygtede lidt, at vi ikke kom til at få en legendary i dag, men man kan så sige, hvis vi ikke havde fået en legendary i dag, så havde vi nok fået en på et andet tidspunkt, for vi kommer til at åbne rigtig mange af de her æg, så det er selvfølgelig også noget, I kan se frem til en gang i fremtiden. Og jeg troede lige, vi havde fået en T-Rex mere, men nej, det er en... Der er ikke flere nachos. Dino nachos. Yes. Den er ultra rare. Jeg synes, vi har haft fantastisk held. Vi har fået en common. Det er selvfølgelig ikke det fedeste, vel? Men det er okay. Det tager vi. Men så har vi fået en legendary. Og nu en ultra rare. Hvad bliver det næste, vi får? Det er en mammut. Det næste, vi får, drenge og piger.
Det, jeg håber det. Jeg tør ikke love det, men jeg håber virkelig meget, at vores næste pet, vi åbner det her, at det bliver en mammut. Fordi det kunne altså være super fedt. Jeg håber virkelig, vi kommer til at få en mammut i dag. Det vil jeg i hvert fald blive rigtig, rigtig glad for. Forstå mig ret. Jeg er også rigtig, rigtig glad for den her T-Rex. Jeg havde ikke forventet at få en legendary i dag. Man kan selvfølgelig altid håbe og drømme og håbe og tro og alt sådan noget der. Den virkelig, ikke drøm, men det vi håber på lige nu i hvert fald, det er at få en mammut. Den er altså også cool, den her. Det er ikke helt en mammut. Det er en triceps bronchitis. En triceratops. Chili cheese tops, det er det, den hed. Det er nemlig rigtigt. Jamen altså, den er altså også cool. Jeg tror, den og mammuten kommer til at være min low-tier favorit-pets i den her. Jeg kunne virkelig også godt tænke mig en dodo, faktisk. Jeg kunne faktisk bare godt tænke mig dem alle sammen, selvfølgelig. Nu har vi fået en tasmanisk tiger, så behøver vi ikke flere af dem. Men den her Trinidad Tobago kan vi godt lide. Der er ikke flere nachos, kan vi også godt lide. T-Rex, den er også okay. Den er godkendt. Det er den da. Og så har vi den her, den lugter lidt. Det kan faktisk betyde to ting. Ej, jeg skulle ikke selv have spist det æble. Vi har et til. Bare roligt, drenge og piger. Der er ingen grund til at gå i panik. Vi åbner det næste. Kom så, mammut. Så siger vi, mammut! Hvad er du for en? Du er en Dilophosaurus. Yes, en Dilophosaurus. Den kender vi alle sammen. Jeg ved ikke, hvad halvdelen af de her er. Altså, det er nogle mærkelige ord, jeg aldrig nogensinde kommer til. Altså, når man skal trade dem her. Hey, gutter, er der nogen, der har en Dilophosaurus? Ej, desværre ikke. Altså, det kommer jo ikke være til at være noget, man kan sidde og skrive i chatten, altså. Der er ikke nogen, der kan stave til det. Det er noget fis. Kunne de ikke have fundet på noget bedre? Så ved jeg godt, det er måske ikke helt af dem, der har lavet spillet, der har opfundet navnene, vel? Men stadig, kunne de ikke bare lige have kommet på en forkortelse? I stedet for en Dilophosaurus, så dild. Ligesom planten. Dild. Bare dild. Det har været fint. Det har været fint til mig. Jeg havde ikke brokket mig, hvis den bare hed dild. Det har været okay. Det er ligesom T-Rex. Det har de forkortet til T-Rex. Det var fantastisk. Tyrannosaurus Rex. Nej, T-Rex. Perfekt. Det er perfekt. Det er kort. Det kan folk finde ud af. Og så kommer der en Dilophosaurus. Hvad betyder det overhovedet? Det betyder sikkert et eller andet. Det betyder, at den har to arme og et ben eller sådan noget. Og det er okay. Jeg forstår ikke latin. Jeg ved ikke, om det er latin faktisk. Det er det nok. Måske. Hvem ved. Lad os åbne det her. Husk at smide videoen et like, så får vi en legendary. Jeg kan mærke det lige nu. Legendary. Nej, det var vores boomerang. Vi har fået en rare. En Theodactyl. Den er faktisk også okay. Den er cool nok. Ikke min favorit banan, men den er okay. Den er okay, det vil jeg sige. Altså indtil videre, udmærket held. Vi har ikke fået nogen to gange endnu. Der er selvfølgelig også 12 forskellige pets, vi kan få. Så sandsynligheden for, at vi får to af de samme, er selvfølgelig ikke helt så stor, som når der kun er... Er der normalt 8 forskellige eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Men lad os lige gå hen til fossiløen igen faktisk, fordi jeg vil egentlig gerne lige tage et kig. Jeg ved faktisk ikke, om det overhovedet er her. Jeg vil egentlig gerne se, om der var ændret i procenterne, men jeg tror måske i virkeligheden, vi skal hen til her for at finde ud af, hvad de forskellige procenter for at få noget er. Og det, jeg tænker umiddelbart, at det matcher. Nej, der er da lavet om. Nu er der 5% chance for at få en legendary. Tidligere var det da kun 3, eller hvad? Er det her ikke 3? Jo, det er 3. Og det her, det plejede også at være 3, så der er højere procent chance for, at man får en legendary nu end tidligere. Spændende. Spændende. Meget spændende. Det er nok derfor, vi fik en legendary. Så i stedet for 3, så er der 5. Det er faktisk næsten en fordobling. Det er faktisk rimelig markant, vil jeg sige. Jeg klager selvfølgelig ikke. Det betyder bare, at sandsynligheden for, at vi åbner en masse legendaries, den er højere. Og hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det altså klik legendaries og mammutter. Men vi har ikke fået nogen mammutter endnu. Så på et eller andet tidspunkt i dag, så får vi en mammut. Jeg kan mærke det. Vi bliver næsten nødt til at få en mammut. Men hvis vi ikke får en mammut i dag, drenge og piger, så lover jeg jer, at vi får en i vores næste video. Det kan jeg godt garantere jer. Så hvis det er, at I tænker, det vil vi gerne se, og I endnu ikke har subscribet til kanalen, så er det faktisk et oplagt tidspunkt at subscribe til kanalen, fordi så får I en notifikation, hvis I også trykker på klokken selvfølgelig. Så får I en notifikation, hver gang jeg uploader. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på, hvis I gider at gøre. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Det vil også hjælpe jer rigtig meget med at kunne finde mine videoer i fremtiden. Og så får I også mulighed for at se mig åbne en mammut i næste video selvfølgelig. Så det kan I selvfølgelig også glæde jer over. Men som sagt, så er vi herover, fordi vi er ved at klikke et æg, drenge og piger. Og det æg, det kommer ikke til at blive et hvilket som helst æg. Nej, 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 nej. Det kommer til at blive en... Sagde I mammut? Jeg håber, I sagde mammut. Det kan også godt være, I sagde Theodactyl, men det tror jeg ikke, fordi mammut er meget nemmere at sige. Så lad os se, hvad der kommer ud af det her. Verdens største... en sabertooth. Altså en sabeltand. Den er også ultra rare. Altså, jeg vil sige, vi har haft rigtig godt held med at få
alt det her, men yeah. Jeg vil gerne bare have en mammut. Jeg skal ikke klage. Det skal jeg ikke. Og det gør jeg heller ikke, drenge og piger. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Jeg er rigtig glad for, at vi fik en legendary, men jeg vil bare også gerne have en mammut. Vi går lige ind her. Vi går ind her, fordi vi skal købe noget at drikke til vores dyr. Og jeg tænker, at jo dyrere og bedre det, vi køber er, jo bedre og dyrere bliver vores pet. Så lad os fodre vores fossilæg, denne her hot drink, på den her super varme dag. Det er 40 grader i solen, og du bliver en mammut. Nej, du... Okay, det er faktisk okay. Vi fik en chili cheese top mere. Det synes jeg er okay. Fordi det betyder bare, at vi er tættere på at kunne lave en neon. De skal selvfølgelig stadig trænes op. Og jeg tænker altså umiddelbart, at den kommer til at blive cool, når den bliver lavet neon. Det er selvfølgelig ikke til at sige nu, fordi jeg har ikke set det. Men jeg tænker, at jeg i hvert fald vil arbejde mig hen imod at få ja, i hvert fald 4 af dem her. Og så kunne lave en neon meget snart. Hurtigst muligt. Og selvfølgelig også en mammut. Og selvfølgelig også nogle af de andre. Fordi jeg tænker, at jo før vi gør det, jo bedre. Men det kræver selvfølgelig først, at vi åbner en hel masse af de her æg. Og får en hel masse af de her forskellige pets, sådan så vi kan træne en hel masse af dem her op, så vi kan lave en hel masse legendaries. Det er ikke det, det hedder. Det hedder neons. Yes, vi skal lave en hel masse neons. Det er i hvert fald planen. Jeg har en hel del neon af de der Aussie pets, og jeg har ikke rigtig nok til at lave en mega neon, og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at få gjort her. Det virker i hvert fald til, at det går en lille smule nemmere med at få nogle af dem, man gerne vil have her. Og det hjælper selvfølgelig også, at der er en højere procent chance for at få legendary pets i æggene. Så det tænker jeg i hvert fald, at vi kan glæde os lidt over. Men som I måske også kan se, så har vi altså kun 2 æg tilbage. Og jeg tænker altså bare, at vi skal have dem klækket. De har ikke nogen behov lige nu, så vi må egentlig bare lige vente til de får et. Men så kan vi da lige i mellemtiden kigge på, hvad vi har fået. Vi har fået 1 legendary ud af ja, de første 8 æg. Det er faktisk ikke helt skidt. Vi har fået 2 eller 3 ultra rares. 2 ultra rares og 1 common og 2 uncommon og 1 rare. 2 rares faktisk. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig positivt. Det er altså slet ikke dårligt. Det er faktisk rimelig, rimelig godt, hvis jeg selv skulle sige det. Vi har været rigtig heldige. Og så håber jeg lidt, at der kommer noget godt ud af de her 2 sidste æg, vi har her. Det kunne i hvert fald være rigtig, rigtig lækkert, hvis vi får et eller andet sådan sprødt. Eventuelt en meget behåret mammut. Det vil jeg faktisk ikke brokke mig over. Jeg vil faktisk blive en lille smule glad, hvis vi fik en mammut. Men som sagt, så skal vi selvfølgelig ikke blive alt for kede af det, hvis der vi ikke får en mammut i dag. Fordi der er altid en dag i morgen. Det er altså nogle kloge ord, der kommer fra mig. Der er altid en dag i morgen. Det jeg vil sige er bare, I kan glæde jer. Der kommer flere af de her videoer, hvor vi åbner en masse af de her æg. Der kommer selvfølgelig også til at være color trading challenges med de her nye æg og pets og lignende. Og så kommer der selvfølgelig også til at være en egg challenge mod Katrine, tænker jeg. Hvis jeg kan få hende overtalt, det kan jeg nok godt. Hun kan nok også godt få mig overtalt til det her. Så det kan I se frem til. Og så venter vi egentlig bare på, at den her får et behov. Så ved du hvad, Hans? Hans, kan du høre mig? Du har ikke nogen ører, så jeg tror ikke, han kan høre mig. Men Hans, vil du ikke være sød og tage dig sammen, sådan, så du kan få et behov, så vi kan klikke dig, så vi kan se, hvad der kommer ud af skallen på dig, mand? Ja, det er faktisk... Minder den ikke lidt om et Aussie-æg med halen? Jeg tror ikke, der var andre æg, der havde haler før. Det var der det? Det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, at de alle sammen har haft haler. Har de det? Har du? Ja, den har også hale, den her. Har jeg andre æg? Christmas-æg har selvfølgelig ikke en hale. Det ville være lidt underligt. Men Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det her. Vi venter selvfølgelig bare på, at de 2 sidste æg har et behov, så vi kan få dem klikket med det samme. Sådan, drenge og piger. Vi har nu 2 æg med behov. Så lad os sende det første ind til at drikke noget. Som sagt, så håber jeg virkelig, vi kommer til at få en mammut i dag. Og det får vi her. Nej, okay. Det var ikke helt en mammut, men det er tæt på. Det var en glyptodon, så faktisk overhovedet ikke tæt på en mammut. Men lad os bare kalde det tæt på en mammut, fordi det tænker jeg er fint nok. Lad os se, den skal enten i bad eller sove. Og jeg tænker umiddelbart, vi lægger den til at sove. Og det her, det bliver altså det sidste æg, vi kommer til at åbne i dag. Men bare roligt, drenge og piger, vi kommer til at lave flere videoer, hvor vi kommer til at åbne en masse af de her æg. Så det kan I selvfølgelig se frem til. Og lad os prøve at se, hvad vi kommer til at få ud af det sidste. Det kunne være super fedt, hvis vi fik en legendary mere. Men vi får en crawler. Hvad hedder den der overhovedet? En ground sloth. Ja, okay. Jeg vil gerne have haft en mammut. Men så igen, vi fik en legendary, og det synes jeg faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, måske er lidt federe. Selvom at jeg tror, at mammuten kommer til at blive et af mine nye yndlingsdyr i spillet. Men vi kommer selvfølgelig til at åbne en masse flere af de her æg, så vi skal nok få chancen for at få nogle af de her mammuts. Mammutter? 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 Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver nogle gange.
Men vi skal nok få en masse af dem. Det er jeg ikke i tvivl om. Og jeg håber selvfølgelig også, at vi kommer til at få en masse af de her legendaries. Men for nu, drenge og piger, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Jeg håber virkelig, I har nydt den. Og jeg håber selvfølgelig også, at I subscriber og liker videoen. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.